Verdens mest indflydelsesrige restaurant, Noma, ligger i København. Og den er blevet indflydelsesrig, fordi den udforsker en meget, meget enkel tankegang, nemlig lad os spise det, som er her lokalt, hvor vi er, i det her tilfælde Norden, for at udforske den rigdom, der findes i det, i stedet for at tage det bedste eller det mest nemme fra hele verden. Og Noma har så ved at udforske det lokale, fundet de mest fantastiske, de mest overraskende, de mest udfordrende smage og smagsoplevelser frem, som gør, at man over hele verden er begyndt på det her. Spis det lokale, udforsk det lokale. Vi har glemt, hvad der var i vores egen af verden, fordi vi troede, at det hele skulle være gåselever fra Frankrig. Så det er en del af en kæmpemæssig omvending, der er ved at ske blandt kokke verden over, at de bliver udforskere af miljøet og opdagere af deres lokale miljø.